Altså der er jo altid sådan et psykologisk spil øh, inden sådan nogle øh, konkurrencer. Jeg tror faktisk egentlig ikke, at, at det er det, der foregår inden øh, løbene starter, der er aller i det her. Men jeg tror faktisk, at det, der foregår på cyklen, det psykiske spil, der foregår der, det er vigtigere end ja. det, der foregår ja. øh, i, i medierne i Præcis. dagene op til, kan man sige. ikke. Og der er jo mange måder at cykle de andre. Mm. Det der med at køre ud på siden og stille sig op og virkelig, altså helt sådan, du er, som om det er let ja, det her, ikke? Ja, ja. mens man lige kigger de andre an. Det med lige at tage et par enkelte ryg, lige at se, hvordan feltet reagerer, sådan nogle ting kan jo, mm. være, kan jo være en måde ligesom at fortælle de andre, at man er, man er ovenpå. Mm. Tilsvarende, hvis man ligger i et udbrud, eller omvendt, kan man sige, når man ligger i et udbrud, at man kan lige sådan komme til at åbne et par huller mm. nogle gange, så de andre tænker, at ham der behøver vi ikke bekymre os om, og så kan man måske få lov at springe en føring over og sådan noget for så lige pludselig når finalen nærmer sig, så har man det ekstra ja, ja. overskud. Ja, ja. Så der foregår sådan et spil, hvor man hele tiden prøver at sende signaler til de andre om, hvor man er henne. Mm. Og der er nogen, der er dygtige til det, og der er også nogen, der er, der er mindre dygtige til det spil. Der, ja, ja. Jamen, jeg tænker faktisk også, sådan, nu nævnte du selv før, det her med, når man sidder i et udbrud, og man har rytter, der sidder over, som sikkert har overskud til at køre med rundt, så skaber det jo også en frustration hos de andre rytter. Ikke? Og den frustration kommer dem jo ikke til gode, når de sidder kommer til afslutninger og vedkommende bag ved rykker og har det for noget overskud. Ikke? Altså, så, så, sidder den der frustration jo stadig i de rytter, der, der har trukket det store slag. Så, så, der er jo det der psykologiske spil hele tiden. Ja. Og der tænker jeg lidt, at hvis man er ung i sådan et løb. Altså hvis ja. man er med for første gang, eller man er lidt ligesom imponeret over, hvem mm. er, man sidder i mm. det der udbrud med, øh, så kan man godt komme til i virkeligheden at gå over evne, og komme til at yde for meget, og bidrage for meget at gøre, fordi man får de der ja. uh, ro hele tiden, klar. fordi de andre og hele tiden laver den der kom nu forbi med dig, og sådan ja. altså, du ved. Og der. Og der, der er det jo ekstremt vigtigt igen, at man ved noget om, hvad er det, jeg reagerer på her. Mm. Altså er det, er det i virkeligheden fordi det er min plan at få lov til at, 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 at trykke så hårdt, at vi kommer langt foran? Eller er det bare fordi jeg bliver grebet af, at jeg føler mig øh, som en dårlig kammerat, eller hvad det kan være, ja, ja. <laughs> hvis jeg ikke ligesom bidrager ind? I mm. det her, ikke? Altså, hvad er det for nogle ting, der trækker i mig lige der? Ja, ja.